Mazda fylder i år 100 år. Lige om lidt kan du komme med en tur til Japan, hvor det hele begyndte i Hiroshima i 1920. Se Mazdas første drømmemotor, Mazdas første rigtige bil, og se til sidst en 100 års jubilæumsmodel. Tillykke til Mazda fra Biltesteren. Har du problemer med lænden, eller savner du en bedre sædestilling, så kan Coric-stolen måske hjælpe dig. Tag den med overalt. Du bliver glad for den. Du finder Corics hos udvalgte fysio- og ergoterapeuter og på coricstolen.dk. Our time is here.